Hejsa! I dag sidder vi inde på en server, der hedder Jeg ved ikke. Himku. Okay. Hej til min ser. Og vi er døde rigtig mange gange. Ja, så vi vil starte en serie henfra. Ja, og man spawner faktisk med 1000, det er egentlig overpowered. Kom. Men lad os komme ned minen. Så vi simpelthen... minen. På din kanal viser du så lige Bycraft. Skal du godt lide det? Der er slash by. Så er der... Jeg ved ikke, hvad fanden der står. I mundskyld. Kan du godt lige læse dem op? Ja. Vi har terrorist for altid 150 kroner. Og i 30 dage. 30 dage 50 kroner. Officer 200 kroner. Turist for altid 75. Og så var turist 30 dage. Ja. Okay, vi vil lave en lille rundvisning. Hvad vi ved herinde. Nå, men jeg køber lige noget melon. Ja, det må du da gerne. Derovre der, jeg kan ikke huske, hvor søen den var. Kan du det? Og det ved... Ja, vi er lige kommet ind. Ja, så vi lader være med at lave en rundvisning i den her episode. Ja, næste episode måske. Vi kigger bare lige lidt rundt i den her episode. Optager. Ja. Men jeg håber det der mine, jeg lever over til. Det der var det jail. Det der den portal, den ved jeg ikke, hvad fanden gør. Og det der det er mine, så tror jeg slutter episoden af. Nej! Nå. Så hurtigt slutter man ikke en episode af. I næste episode, der vil jeg lave timelapse. Hvor vi bare miner. Den her mine herude. Det vil jeg ikke, om jeg vil. Ja, måske. Måske, også måske til mig. Fordi... Jeg mener bare lige lidt hernede. Det kan I godt gå på. Ja, jeg har lavet en før, hvor det bare, vi bare knækkede hele mine op. Ja, det var sgu sjovt. Videoen så vild ud. Ja. Skal vi ikke have lavet... Jeg har fundet BM. Ham? Hvorhen? Hvor er det? Jeg har lavet en speciel vej ud, ikke helt ud, men næsten. Det her, det skulle meget gerne være... Vi tror, det er BM. Dun. Det her, det er en jail. Det er BM. Papir. Sukker. Okay, det er vildt. Vi skal plante sugarcanes. Der er en potion. Skal vi se, hvad for en potion der er? Skal jeg købe den? Ja, hvad er det? Lorten, man kan ikke købe den. Du har garanteret penge til. Nej, det er sælge. Alt det her, det er sælge BM. Nå. Vi skal nok finde ud af, hvor at købe BM der til næste episode. Ja. Vi vil bare spørge sådan lidt rundt. Måske jeg købe BM på den anden side. Skal vi ikke også lige tjekke det ud? Ja, vi kan lige se, om vi kan finde det. Vi kan godt lige lede lidt efter. Hvis nogen af jer I ved det, så skriv det mig. Jeg vil gerne skrive det. Ja. Så lad os bare få minet over på den anden side. Husk at tage jernet. Måske vil vi prøve nok en vagt i, når der er vagter inde på serveren. Det er der. Nej, der er ingenting herovre. Så kigger vi den her vej. Er der ingenting? Jo, vi er lige her nu. Det gør jeg. Når man kan se det hen langs siden. Lad os kigge ind nede i den anden ende. Husk at tage jernet. Okay, det skal jeg nok tage. I næste episode, der skal vi nok bare en rundt og flæk. Wow, man tjener egentlig meget mere. Ja, skal vi så ikke rende rundt og flække i næste episode? Jo.
du kan bare rende rundt med fuld iron gear, ikke også? Ja, ja. Så kan du bare flække alle. Sådan der. Jeg mener mig lige op, så kan vi lige... Jeg tror lige, jeg skal ind til shoppen og købe noget træ. Okay, køber du 4 træ? Ja. Jeg tager alt det iron, du ikke får på vejen. Løber du lige med hen til spawn? Jeg kan ikke huske. Okay, jeg løber lige hurtigt hen til spawn, og så køber jeg det der, og så løber jeg herhen til minen igen. Lå, Er din... der ligner freak, det går. Og så faldt jeg endnu længere ned. Og synd. Og der er der bare, du må gerne få hjernen. Du var en heldig minde. Vi delte jo om det. Ja. Men alligevel så er det jo mig, der owner cellen, så... Jamen, det var ikke til dig, Lund, fordi der var en anden nu med at tage noget jern. Der er en med sådan noget gear på. Skal vi ikke prøve at tage ham? Han har jo en gear på. Nej, han har bare sådan noget lædergear på. Det er enchantet, så jeg tvivler nok på, at vi kan flække ham. Nej, det er ikke enchantet. Jo, herover. Risen, eller hvad han nu hedder. Rowan. Et eller andet. Man kan ikke købe træ. Jo, Nå der, det er fandme dyrt. Jeg køber 12 stykker. Så har vi også råd til en kiste. Nå, kom hjemad. Ja. Hvor er det henne? Det er hernede. Jeg kan hente det uden mad. Jeg kan ikke huske, hvor du løb hen. Løb lige tilbage til sporen. Nej, det var ikke den vej. Det der, det var ikke op. Det koster 75.000. For søren, det er dyrt. Ja. Jeg var overhovedet ikke lige ved at sige F-ordet. Og vi skal huske, vi optager rent drop party i næste episode. Drop klokken 20. Men mindre at vi så tager drop party med i det her. Det gør jeg ikke. Gør du ikke det? Det kan jeg ikke nå. Jeg kan... Sugarcans inde i den, har selv købt den. Det er sugarcans inde i den. Lol. Tag alt sandet. Nej, den her selv vil jeg bare beholde. Okay. Kan jeg få et? Ja. Der var faktisk alt godt i start. Også døde jeg tror, jeg slutter min episode af lige om lidt. Gør du det? Ja. Hvad med, skal vi ikke slutte af sammen? Ja, jeg vil optage lidt længere, fordi Sådan der. jeg er vant til at optage længere. Cannot use that. Prøv lige hurtigt at logge ud og ind. Okay. Sorry, I lige ser alt, hvad jeg har server. Altså ved I da i hvert fald, hvad han har. Så Nu har du et. Så kan vi plane om at spille server. Det er lige her. I må da gerne skrive server, som vi skal prøve. Ja. Hvis I har selv en server. Jeg løber lige over og ser, om jeg kan... Jeg løber lige over og sælger mine celle. Nå, bruger vi kun min? Ja, det er lidt nemmere end at rende rundt over hele verden og finde en celle, ikke også? Ja, jeg tror også bare, vi skal bruge 2. Eller 1. Okay. Jeg køber lige den her i... Jeg kan købe den i 4. Der er sø! Ja, det... Jeg også lige få vist frem. Det skal jeg nok vise frem i nogle af de andre episoder. Ja. Jeg bruger lige hele den her episode. Jeg har fundet købe BM. Ja. Nå, det var bare et lille water tower, der er det. Ja. Jeg laver lige nogle svær. Ja. Skal vi flere? Jeg tror, skal vi ikke bare gå klar til DP? Jeg runder min episode af. Ja. Fedt nok. Eller, ikke fedt nok. Ses I med i næste episode. Der er der DP. Dungeon Okay. Prisoner på 2. DP. Det skal min anden enhed. Episode 2. DP. Okay. Ja. Hvad skal du lave resten af din video? Hvad jeg skal lave? Næste episode, der er vi nok planlagt lidt mere, vi skal lave. Lol, man kan ikke slash ball han. Men man får pengene tilbage efter at have købt til.
Eller efter jeg solgte den til. Og der kan man købe folk ud. Nå, lige meget. Ja, der skal vi aldrig nogensinde til. Nå, men kommer du med, når du er klar til DP? Ja, jeg kommer lidt med. Fordi DP er jo ikke for evigt. Det er allerede tirsdags klar. Skal jeg bare begynde at optage? Bare run her på DP. Okay, jeg optager lige hendes phone. Ja. Det er lige før, jeg skal gøre det her. Nej, det er ligesom lidt for sent. Sådan her. Hej igen, folk. Nu er der ved at være klar til DP. Ja. Vi venter bare lige. 2 minutter. Ja, nej, 3 minutter. Det er DP. Der er 2 minutter nu her. Det bliver vildt, det tror vi. Jeg kommer til at optage hele DP. Dagen er der for vagt eller sådan noget. Prøv at tænke på, hvis dagen er der for vagt. Hallo? Hallo? Nå. Nå, men prøv at tænke på, hvis dagen er der for vagt. Ja, hvad giver? Nej, bare vagt. Det kunne være vildt. Så spørger vi. Skal vi så ikke sige, så spørger vi, om man godt må få en anden wing. Vi gider ikke. Vi gider vi hovedet af vagten. Jeg vil hellere have wings. Så spørger om du godt må få en anden wings. Ja, hvorfor ikke? Så spørger om vi kan få den der til 100 kroner hver. Hvis vi bliver en officer. Hvad koster officer nu? Det kan vi lige se igen. Hvad, når du mener den der til 150? Ja, men så kan vi jo begge to få den der til 75. Men jeg tror faktisk hellere, jeg vil have vagt, så kan... Hey, de dropper brød. Fik du noget? Hvad dropper du? Brød, de er allerede i gang. Lol, der er kun 1 minut. De dropper allerede lige lidt lige nu. Jeg står bare stille. Et halvt minut tilbage. Det her bliver et stort øjeblik. Og jeg er bare klar. Lige når det er færdigt, så skal jeg flække alle og gå ud for en skole. Man. Vi skulle have taget jerngear med. Ja. Når du smider noget jern hen over i ovnen. Nej. Det er for sent nu. Det gider vi sgu ikke til. Nej. Jeg er bare så spændt lige nu. Hvad med dig? Ja, jeg håber bare, der er noget godt. Nu! Der er DP! Det. Lol, det er healing på. Lol, det her det bliver fandme fedt. Ja. Jeg tror, det smadrer at spise. Hvad med dig? Det tror jeg også, de gør. Til sidst. Nu smider de XP. Lol, det vil jeg så. XP. Hvad skal du på? Ikke noget. Bare for ham. Jeg er bare level 3. Jeg er ikke... Jo, det er jeg også. Nu er jeg level 5. Yeah! Alle glor på mit skin. Jeg glor alle bare på dig. Ja, de der to der, de gør. De gør også lidt. Det var altså fedt skin. Du skal bare have alt. Kom i spawn. Ej, de burde altså bare til roll. Fik du den? Stod der ikke kom i spawn. Jo, fik du den der potion, de droppede? Ingen potion. Den der, Jeg ved. Den der giver 1000. De droppede sådan en sindssyg potion. Så er... Der er 20.000. Var det 20.000? Nej, så klokken 20. Nå, det er lige ret. Ja, det tror jeg også selv, men jeg tror, der var der stod klokken 20. Jeg fik fuld jerngear. Jeg fik... Top body! Pickaxe! Jeg fik brød og alt muligt. Jeg fik de pickaxe. Jeg har kun fået en potion. Jeg løber tilbage nu. Jeg fik de pickaxe. Ses. Skal vi ikke løbe tilbage? Jeg har fået de pickaxe. Nej. Okay. Fik du en bog? Nej, men jeg fik de pickaxe. Jeg tror jeg fik en bog. Jeg fik også næsten en stack brød. Skal
du have det for dig selv, eller hvad? Det ser vi. Jeg kan ikke huske, hvor min selv den er. Kan du det? Ja, jeg kan godt huske, hvor man selv. Hvor min er? Hvor min selv er? Jeg er ved at lede efter den. Ved du hvorfor? Jeg har en deer pickaxe. Den hedder Drop Party. Den er efficiency 5. Tillykke. Lol. Det var noget helt andet, hvis den havde en charmed all. Ja, sådan noget efficiency 1000. Nej, en charmed all, det vil sige, den skader over 2000. Det er den her potion, der man kan sælge for 1000, jeg har. Kom. Ja. Men det er slut. Eller det kan være, at det sidder og finder på noget sindssygt. Hallo. Er der stadig drop? Det sidder jeg også bare sådan der. Jeg skal bare over til selv med min deer pickaxe. Det er mig, Sofie, har jeg sagt. Prisen på turist ned til 100 kroner, men det kommer op igen kl. 21. Fordi det er mig, Sofie. Op igen kl. 21. Jeg lægger lige alt det der ned ind i min celle. No. Vi har en efficiency 5. Efficiency, og vi har også en kage, den selvarbejdende. Men er det ikke bare dine ting, så? Vi kan da godt dele. Jeg er allerede ligeglad. Nå, jamen, der er DP. Er det der stadig? Ja, de begynder at droppe brød. Okay. Nu kommer jeg. B, er I klar? Og... Lol. Jamen, de pickaxe. Når der ikke er nogen inde, så skal jeg ned og bruge den. Jeg er ranket op. Nu er vi ranket op på ingen tid. Altså, inden du ranker op, ikke også? Så må du gerne få den. Så vil jeg bare anbefale dig, så bare min. Vil du mindre at sælge noget brød? Nå, ja, brød. Ja, vi deler det op med BM. Jeg mener, jeg deler den med dig. Jeg skal lige finde den grimme mine. Nej. Ikke dig. Jeg hader bare, når der kommer sådan nogle mennesker, så kommer de efter en. Kender du det? Ja, slap af. Jeg laver lige fuld sæt gear til os begge. DP er slut, og så kommer der garanteret i C. Igen? Men er du nede BM? Nej, jeg er lige nu henne i min celle. Jeg er nede BM. Kan du godt lige vente hen i min? Skal jeg også tage den? Den ikke dø her. Nå, Jeg der er var... nede BM nu. Er du? Altså, jeg er på vej. Jeg er inde i gangen. Okay, jeg kommer hen til min øen. Men alligevel. Har du... Altså, hvis det var, man kunne flygte, hvordan ville man så flygte, når det er midt ude i havet? Nå ja. Okay, min celle, den er sådan... Okay, nu kan jeg godt huske den i hovedet. Jeg skulle nok have taget diahang med. Lol. Jeg har en poison 2 potion. Kan du godt lige... Hvor skal... Den kan vi bruge til at nok bakken. Hvor... Jeg er lige nu nede i minen. Kom lige og hjælp mig. Hvordan kan vi bruge den til at nakke vagterne med? Det giver en turist der til en random person. Den der får den for turist. Fedt. Skriv lige fedt. Nice. Kan du godt lige hjælpe mig, hvor BM der? Det er nede i minen. Jeg er lige nu hen. Den der random person får den. Nej, det
det bliver nok ikke mig. Drop den. Ja, det kan starte. Men det bliver nok ikke mig, der får den. Nej, det bliver nok heller ikke. Nej, kom nu, vi satser. Jeg tror alligevel ikke. Nej. Jeg kan ikke få noget at finde ben. Er du nede i minen? Ja, kan du ikke se mit nemtag? Jeg kom op i toppen af den. Ja, jeg vil komme så hurtigt, jeg kan. Altså, jeg ved ikke, om det Ses. jeg ved, den bliver givet i. Hvem fik den? Hvem fik den? Nej. Nå, det var på den. Fik du den? Nej. Dropper han ind? Hvornår er du i minen? Jeg er lige nu nede i minen. Lykke 2-6, så har du det. Hvem Er var- du nede i minen? Nå, der, kom. Hvem fik den? Det var ham der. Nå, men jeg sagde jo, det ikke blev os. Hvem? Jeg vidste jo ikke, det var på den måde, drop. Jeg troede, det var INV. Hvad med dig? Nå, jeg vidste ikke. Jeg ved ikke engang, hvem fanden der fik den. Men hvad kan du bruge den her pose til? Nå, er det en, man kan drikke? Ja, Så sælger jeg den. det er ikke Den- Vil du gerne have lidt brød? Og jeg fik lige 9.000. Jeg fik også lige 9.000. Shit, man. Skal jeg bare dræbe dig? Au. Nej. Kom. Jeg har det halvt i hjert. Hvis du slår på mig med hånden, så dør jeg. Please, lad være. Please. Du kan sgu da få den nu. Hey, det er varmt, bare skal fylde den op med vand. Giv mig lige den der. Og ja, vi fylder den op med vand. No. Prøv at se. Jo, Prøv at se, om man så kan sælge den. skal vi prøve? No. No. Jeg vil bare gøre et eller andet for den enchant. Sælg den. Nå. Dun, dun, dun. Nå, men jeg går ned og sælger den, og så tager jeg det gear. Ja. Nej, jeg har ikke givet. Nå, men har du iron gear på dig? Ja, jeg har det ekstra sæt. Selvfølgelig, jeg var sgu da forberedt. Nå. Det vidste jeg da godt. Ej, skal vi gå over og fisk? Fisk? Ja, ja. Vil du gå over flæsk? Der er der ikke nogen fiskestang. Det lyder også bedre flæsk. Flæskesteg. Vi skal da have noget flækkesteg, okay? Der var en med gearpickaxe. Nej, der er en vagt den. Så giver ham der en vagt. Skal vi prøve at tage ham? Lol! Han så det ikke. Det var en god. Er du klar, vi tager ham? Han siger, vi skal droppe. Okay, er du klar til, at vi lige går ud? Jeg er løbet ud, jeg er løbet ud. Gear på. Gear på nu. Og jeg kommer bagfra. Begynd at slå på ham. Lol. Ej, han flækker os. Der er et eller andet sygt ved det der gear. Hvis vi kommer i jail nu, så slutter jeg af. Hvad med dig? Jeg har allerede sluttet. Nå, men jeg slutter af, hvis det er, at vi kommer i jail. Det er lidt rip for videoen så, men Så pauser du. jeg ved ikke, hvad man gør, men Kom, vi skal lige have en time til. så er det bare rip for jer, der ser den. Hvad er ham der er det? Lol, han vandt det nu. Skal... Nej, det er ikke ham. Det var ikke Malte. Eller han nu hedder. Jeg skal hen for dem. Over søen. Nå, jeg blev sat ihjel. Det er jeg ikke endnu. Dadan. Nå. Jeg er ihjel. Skal vi ikke slutte videoen af?
kan vi lige gøre, når jeg kommer med Jale. Eller hvis du kommer... Vi venter lige til jeg kommer ud, så du kan bare mine lidt. Når jeg får min første... Ja. Ja, Jale, så... Vi ses. Skal vi bare slutte af nu? Ja. Så ja. Jeg siger signing off. Peace off. Ja, som man plejer at sige. Ses!